Men stadigvæk, når vi taler Skandinavien, hvor her i Danmark også, hvor brunbjørnene fandtes i gamle dage, så er der den lange vinter, og der er i det hele taget ikke så frodigt, som der er nede længere sydpå. Der er altså ikke helt lige så meget at finde og æde. Så et passende territorium på de her breddegrader, Danmark for eksempel for brunbjørnen, hvis der skulle være nogen, det ville være noget lige omkring Bornholm, altså på den størrelse, fordi brunbjørnene, ligesom rovdyr, de skal bruge et kæmpe stort område for at have nok at æde. Vi har en del dyr herinde, som er sådan meget sociale dyr. Jeg kan kigge op for eksempel hos løverne, hvor man meget tit kan se det, at der er sådan en hel familie, der er en han og en hund og en masse unger sammen, og de opholder sig sammen hele tiden. Det er helt uproblematisk, fordi det er det, de egner til, og det er sådan, de lever ude i naturen. Men vi har også en masse andre dyr, som selv ikke fungerer på den måde. Det er næsten lige så almindelig løsning ude i naturen hos dyrene, hvor det er helt omvendt, hvor det eneste, man ser af voksne dyr sammen, det er stort set kun lige den periode, hvor de er rundt, hvor der altså skal laves nye unger. Så når man vil se to bjørne sammen, så vil det helt typisk være i en kort periode en han, som har fundet en hund, der er i brunst, som har lyst til at parre sig og få nogle unger. Men det som så er noget andet end hos de sociale dyr, det er efter parringen, så siger han ikke sådan, nå, lad mig hjælpe med alt det der. Han parrer sig, og så siger han farvel og tak, og held og lykke med alt det med ungerne. Så det er ikke særlig naturligt for sådan en brunbjørn her at have med små unger at gøre. Ovenikøbet er der sådan lidt ekstra, som man skal være meget opmærksom på, så i fangenskab, at hanbjørn, de kan godt have smag for små brunbjørnunger. Det ved man ude i naturen, at de godt finde på, hvis der ikke rigtig er andet at finde og æde og vide, at andre mindre bjørne, hvis man kan få helt på. Man skal lige huske på, at de er sådan halvt rovdyr, det kan godt være en god lille mundfuld. Er de så sådan helt skilt ad altid med det, når de er små, eller hvor bliver det nogensinde store nok til, at du vil sige sådan, de kan godt, nu prøver jeg at sætte dem sammen, altså handen og ungerne? Nej, vi holder madskilt hele tiden. Vi har prøvet en enkelt gang, hvor vi havde en unge tilbage, hvor vi prøvede at sætte dem sammen, og det han gjorde, det var, at han holdt hende op i et træ dagen lang, så hun ikke rigtig kunne komme ned og få noget at spise. Han gjorde ikke noget, han sad bare for, hun sad op i træet, og det var der jo ikke nogen glæde af for nogen parter, så den skilte vi ad igen, så vi har ikke gjort det før, vi har ikke gjort det siden. Så når vi skiller mad, så er det skilt ad indtil ungerne skiller. En af de nyere ting inden det store anlæg, det er sådan rigtig bjørnehue. Det er jo også noget, som de benytter sig meget af i naturen, men det er ikke rigtig haft før på den måde. Har den fungeret efter hensigten? Ja, det har den. Vi fik den jo her for, det må så snart være 2 år siden, hvor vi fik den lavet, og der valgte vi så at have Bjørnemor på det tidspunkt, da hun skulle gå i liv i det anlæg her, og have den inde ved siden af, så kunne han lægge sig i der bagbordet og sove, simpelthen for at se, om det kunne lykkes. Og hun lagde sig ind i hulen, og hun fik sine unger ind i hulen, og det var jo rigtig, rigtig spændende, fordi for det første så var hulen en succes, og på det andet så kunne vi ikke holde øje med noget som helst, så hun fik lov til at klare det hele selv, hvilket hun også altid gør. Men vi kunne jo ikke følge med i, hvor mange unger der var, og om de havde det godt eller noget som helst, så vi var vente i stor spænding og se, hvad der kom ud af hulen en dag. Var alt for godt, kan man så sige. Og så skal det videre til Ungarn. Det er også et rigtigt bjørneland. Ja, men det er super skønt. Og det er det allerede i morgen, siger du? Det er i morgen tidlig, ja. Kan han og hun så, altså i store træk hele året gå sammen, eller er der også perioder, hvor du synes, kunstner holder øje med, om de er skot, eller hvordan fungerer det? Nu kan vi jo så give lidt mere plads i med, at de også kan bruge den lille grotte her igen, når de 2 små de er kommet væk. Jeg tror, at Bjørnemor, hun glæder sig til, at vi kan nå at vække hende og Bjørnefar der, så hun kan få lov til at bruge lidt tid for sig selv. Så de bliver nok skilt ad her. Det bliver sådan lidt en blanding nu det næste stykke tid, hvor de kan gå lidt sammen, og hvor vi skiller dem lidt ad, sådan, så hun også kan få noget fred. Og jo længere vi kommer hen imod december måned, så bliver de så skilt ad for vinteren. Både for, at de kan lægge sig hver deres sted, og vi kan gøre klar til, at hvis hun skal over igen. Jeg vil sige tak til dig, Mølle. Det var så lidt. Der er flere ting på programmet her. Hvis man har lyst, så kan man tage forbi Zoo-arena. Det er lige ved kamelerne og se noget træning af fugle, og det er her om 20 minutter kl. 12:30.
Hvis I har nogle spørgsmål, er I meget velkomne herovre i bilen, og ellers så håber jeg, I får en rigtig god dag herinde. Igen, nem tudom.